Fastelavn er mit navn, boller vil jeg have. Hvis jeg ingen boller får, så laver jeg ballade. Boller op, boller ned, boller i min mave. Hvis jeg ingen boller får, så laver jeg... Så kommer vi bare lige ind foran her. Nej, det går godt. En gang til. Ja, det var klart. Har du også fået lov til at få uniform, eller det er bare din hjemmedragt? Det er min hjemmedragt. Det er dagens udklædning. Lige præcis. Kan du sige god til? Så går du hen og står. Alt hvad du kan. Kan du ramme den? Ja, far, bliver lige her. Kan du kravle op, så tager mig imod dig. En gang til. Kom. For katten. Kan du rulle det ned? Så er det, Nora. Hvad er det smart? Det er næsten en sjov. Ja, godt. En gang til. Ja. Ja, så rammer den. Sådan, det var godt. Så skal vi give til Nora. Nå, Nora, giv gas. Så skal vi heroppe til Nora, han skyder. Eller han rammer. En gang til. Og sådan. Ja, det var godt. Så giver vi videre til Olav. Sådan, Katrine. Kom, er det en forkert vej, skat? Vend den op. Så prøver vi lige gang. Godt nok ikke så. Det er bare lige sæt dig her. Så slår du bare. Giv den gas. Ja, en gang til. En gang til. Ja! Det var flot. Hvad laver Katrine? Yndeværende var. En gang til. Så. Alt hvad du kan. Ja, en gang til. Ja! Det er fint. Så giver du den videre.